Kødet bliver mere mørt af det. Men det er også, fordi jeg godt kan lide at hamre. Jeg bruger en kødhammer fra IKEA. Det er en god kødhammer. Ikke til søm, kun til mad. Underlaget er et skærebræt. Det er også fra IKEA. Det larmer lidt, men det er okay. Jeg har aldrig fået klager over min hammeren. Når jeg er færdig, lægger jeg det over på en tallerken. Det er en perfekt tallerken til hamret kød. Kan vide, om vegetarer banker kød? Eller banker vegetarretter? Hedder det så banketofu? Det vil nok være meget godt. Altså, hvis det bliver paneret. Man kan også købe vegetarkødboller. Jeg er ikke færdig endnu. Nej. Slet ikke færdig endnu. Hvis du er her endnu, så kan du se, at jeg har fået nye låger på mit køkken. Jeg glæder mig til at have kødet. Det er helt fladt. Det ser simpelthen så lækkert ud. Måske jeg skal panere det. Det er så rart, når det er fladt. Det er også rart at have forklæde på. Gud, du er her stadig. Er det fordi, du venter på, at jeg går amok med kødhammeren? Det vil være action-pack, det må jeg give dig ret i. Men jeg er meget afslappet. Det bliver jeg af at hamre.